Introduktion til CRM, del 2. I første del viste vi lidt omkring vores kontakter, sælgere og teams. Her vil vi kigge lidt videre på de muligheder, der er inden for CRM i standard NAV. Vi går over i navigationsmenuen til venstre under afdelinger, vælger salg og marketing. Og marketing, der har vi vores kontakter, som vi fortalte lidt om i del 1. Nu vil vi kigge lidt på kampagner og målgrupper. Målgrupper kan benyttes flere forskellige henseender. Man kan eksempelvis lave en målgruppe, som knyttes op imod en kampagne. For eksempel har vi en periode, hvor vi kører med et eller andet specifikt tilbud. Jamen, så kan vi sige, hvem skal benytte sig af den her kampagne, så udvælger vi en målgruppe, som den her kampagne gælder for. Men derudover, så kan jeg også lave nogle udtræk på målgrupper på nogle af de informationer, jeg har i NAV. Så hvis jeg laver en ny målgruppe, der hedder noget med mine kunder, så kan jeg oppe under båndet under kontakter vælge tilføj kontakter. I målgruppen her kan jeg tilføje kontakter, som enten relaterer sig ud fra min kontaktkort. Det kan også relatere sig til nogle af de profillinjer, jeg har inde på kontakten, som bliver beskrevet i del 1, hvor eksempelvis vi går ind og ser på antal ansatte i en virksomhed. Dem kan vi finde her. Vi kan også gå ind og finde noget med en værdipost eksempelvis, således find alle de kunder, der har købt et specifikt varenummer eksempelvis. Hvis vi går ind og finder alle de kunder, der har købt en cykel, det kunne måske være, fordi vi har fået en eller anden komponent til cyklen, der for at det er interessant at få fat i alle kunder, således vi kan lave det her mere salg eksempelvis. Så klikker jeg OK til det her. Så indsætter den alle de kunder, som har købt en cykel. Så her kan jeg se, at Kvalitetsmøbler har købt en cykel, og derfor kan jeg nu kontakte kunden og spørge, om de kunne være interesseret i den her nye komponent, der er kommet til cyklen. Men målgrupper kan man benytte sig af til at lave forskellige søgninger. Vi kan op under båndet under kontakter reducere og begrænse vores kontakter, så hvis vi får en stor mængde kontakter ind i målgruppen, så kan jeg indsætte nogle kriterier. Derudover så kan jeg gemme min målgruppe, altså genbruge de her kriterier, jeg opsætter, således jeg ikke skal huske på det hver gang, hvis det er et gentagende arbejdsopgave. Så det er lidt omkring målgrupper. Som tidligere nævnt, så kan man også benytte sig af kampagner, hvor man tilknytter en målgruppe. Så hvis vi går ud i marketing igen, så vil vi se, at jeg har mine kampagner her. Og der er oprettet en kampagne her, der hedder Forøg salg. Dobbeltklikker jeg på den, jamen så kan jeg se, at der er indsat en statuskode om, at den er startet, den her. Det vil sige, at vi er allerede kommet igennem planlagt og godkendt, igangsat og tidsfastlagt. Hvornår er startdatoen for det her? Hvornår er slutdatoen? Hvad er det for en sælger, der er ansvarlig for kampagnen? Og vi har nogle muligheder for afdelingskode indsat i forhold til fakturering. Så når kampagnen er udfyldt, så er man klar til at tilføje en målgruppe. Så hvis vi går tilbage til vores målgrupper, under marketing og under målgrupper, går under forøg salg, så kan vi se, at der er tilknyttet en kampagne nede under kampagne her, som hedder kampagne 1 forøg salg. Således vi hele tiden kan måle på, hvordan effekten er af den her kampagne. Vi kan se, hvilke kontakter det vedrører med mere. Under marketing igen, ude i navigationsmenuen til venstre, kan jeg under rapporter også se, at jeg kan trække nogle kampagnedetaljer, hvis det er ønsket. Man kan gemme ens målgrupper, som nævnt tidligere, og så genbruge dem. Så det her, det var lidt omkring
kampagner, målgrupper. Tak fordi du så dette video fra Skanderø. Se mere på skanderby.dk eller nav.dk.